Ja, jeg står så her og skal til at starte vores spil. Jeg står her sammen med min gruppe, Jakob og Morten. Og vi skal kæmpe mod de andre grupper om, hvem der først kan opklare et mord. Og det skal vi gøre ved at indsamle beviser, som vi så skal her tilbage til udgangspunktet med for at aflevere. Og jeg starter spillet. Og modtager så nogle adresser, hvor det kunne være interessant at gå hen for at få opklaret det her mord og finde nogle spor. Så lad os gå over til den første. Der var så det første QR-code, og det viser sig så, at det er et grønt et, hvilket er godt for vores gruppe, da den grønne rute den ikke er så lang, som hvis vi havde fået en rød rute. Så jeg tager et billede af QR-kodet. Så venter jeg lige på at få at vide, hvad det her QR-code her, det kan fortælle mig. Ja, vi fik analyseret QR-kodet, der fortæller mig, at her hvor jeg er nu, det er ved en vagtcentral. Og de havde en vagt på arbejde, da mordet det skete i det område. Og han har faktisk måske noget at fortælle os, som vi kan bruge. Og jeg får så at vide, at jeg skal gå over til Åbrogade 34, for at se om jeg kan finde noget mere information. Så der vil jeg gå over. Nu fik jeg sådan en lille prøve om, at jeg er kommet tæt på det her QR-tag, som jeg skal finde. Så jeg vil lige undersøge området og se, om jeg kan finde den. Jeg skal tage et billede af det her QR-tag her, for at finde ud af, hvad det er, jeg skal her, og hvilket er det. Ja, jeg får så at vide, at jeg har mødtes med ham her, vagten her, foran til huset, og han fortæller mig, at han så en mystisk udseende mand smide noget i nærheden af en af de virksomheder, der ligger herovre, som så igen er i nærheden af der, hvor vores mord det blev begået. Så nu vil jeg gå over til Katrinebjergvej 89 og se, om jeg kan finde ud af, hvad det her spor det er. Alert igen om, at jeg er i nærheden af et tag. Så nu vil jeg lige undersøge området og se, om jeg kan finde det her tag. Den var lige her. Så tager jeg et billede af det, for at finde ud af, hvad det sidste på den her rute her det er. Jeg får at vide, at jeg finder en joint herovre i græsset, og at den muligvis kunne gå hen og indeholde DNA, og at den muligvis kunne komme fra vores morder, da det kan være, at han er placeret her på bilen. Jeg får så at vide, at jeg skal tage den her joint med tilbage til stationen for at få noget mere information. Jeg er så kommet tilbage til stationen nu, og skal til at aflevere det her bevis. Og det gør jeg ved at tage et billede af det her QR-kode her. Så det er computing og interaktive medier. Jeg får så at vide, at mit QR-kode det blev afleveret. Og den adresse, som jeg lige var ude at besøge, den er så væk, og så har jeg de andre tilbage, som jeg så kan gå ud og besøge nu. Så, her skal vi starte.